Jeg sgu ikke langt nok. Det kan jo ske. En kaffe tom. Det kan jo også ske. Og vi vender den på hovedet et sted. Hvor skal vi stå? Her. Skide godt. Skide godt. Der er nogle handsker. Sikkerhed først. Og fremmest. Og så har jeg nogle briller fra nytår her. Jeg har faktisk fundet nogle bedre, men nu har jeg glemt dem i bilen. Så er det lige det værste lort af her. Ej, det bliver de bare ikke bedre af. De bliver fuldstændig fede. Fordi der er bivoks på. Sgu fordi der er bivoks på, du. Nej. Yes. Nej. How not to push your glasses. Det skal man kraftfandme ikke gøre bivoks, kan jeg godt hilse at sige. Hvad skal man? Nej, det skal man ikke. Tak. Det hele udsprang af, at jeg har fået nye høretelefoner, som har en meget bedre lyd, end dem jeg havde før. Det er ikke voldsomt. Ikke dem til 1500 kroner. Det er til 300. Det kan også noget. Ja. Skulle man umiddelbart ikke mene, at en filtermaske skulle kunne gøre det der. Ja, det kan godt. Det kan jeg ikke. Nogen kan. Hvis man hoster sten op, så ved man, at så er det rigtig godt. Ej, strømmen. Strømmen. Ej, nu har jeg ikke noget til kaffen jo. Så kommer der støv i. Kan jeg sætte sådan en bivoks på hovedet ovenpå den? Okay. Lige tage en kop. Håber ikke alt for støvet kaffe. Jeg er tørstig. Prøv lige at se her. Ikke det der, men det her. Tanken er jo egentlig, at jeg skal prøve at lave en base, så den her kan komme op og stå. Yes. Så jeg prøver stille og roligt lige at skære lige så stille her. Og så ser jeg skal. Yes. Det er da for det sjoveste. Det er nok en kaffe. Nej. Lubeduber. Skal vi se. Kom nu. Men jeg får min hammer med. Det skal vi også finde. Ja. Tilbage igen.